NATO har fødselsdag i dag, Thijs. Hvad siger man så? Hvad siger man, når der er nogen, der har fødselsdag? Tillykke med fødselsdagen! Nu må jeg ind til Tanja også. Må jeg gerne gå på computer? Ja, en halv time. Dag, NATO har fødselsdag. Hvad siger man? Tillykke med fødselsdagen. Til hvem? NATO! Ja.